Goddag, mit navn er Christian Mørbe Torgård, og jeg er formand for Rådet for Større IT-sikkerhed. Jeg har lovet at give nogle perspektiver omkring Teknologirådets rapport om e-valg, og give mit syn på, hvordan nogle af de udfordringer omkring, hvordan vi sammenkobler teknologi, IT-sikkerhed og elektroniske valg med hinanden, kan komme til at foregå. Noget af det, som kendetegnede Teknologirådets arbejde, var, at man havde fokus på forskellige problemstillinger. Så der var et fokus, der omhandlede de tekniske udfordringer i forbindelse med e-valg herunder IT-sikkerheden. Der var en delanalyse omkring de mere demokratiske problemstillinger. Som et samlet hele kom man i udvalget eller i arbejdsgruppen frem til en række anbefalinger, hvoraf man kan opsummere meget forenklet, at arbejdsgruppen foreslog, at man lavede forsøg med e-valg, at man fokuserede på en mobil løsning frem for stemmeboksløsninger, og at man på nuværende tidspunkt afholdt sig fra at kigge på internetbaserede valg. Det var især i forhold til problemstillinger omkring valgpres og grundlovens krav om hemmelige valg. Fra Rådet for Større IT-sikkerhed synes vi, det er meget glædeligt, at regeringen har tilladt de her forsøg med e-valg. Det er ganske afgørende, at vi får den her type afprøvninger, vi får lavet proof of concept for at sikre, at der er en sammenhæng mellem det, som arbejdsgruppen har haft som arbejdshypotese omkring brugbarhed af de her løsninger, og så om det rent faktisk kan hænge sammen i virkeligheden. Og en forudsætning for at digitalisere må altid være, at det skaber en bedre realitet end den, der eksisterede i forvejen. Et perspektiv kunne være at sige, at der ligesom er en holistisk vurdering af, hvad det vil sige at afholde et e-valg. Og jeg kigger på to om jeg må sige, dimensioner i det her. Jeg kigger på det, jeg ville kalde valgværdikæden, som er det, der handler om, hvad sker der før et valg, hvad sker der under et valg, og hvad sker der efter et valg. I det arbejde, som Teknologirådet lavede, havde man et dedikeret fokus på selve afstemningen. Det er meget fornuftigt at kigge på den, for det er der, der er mest følsom. Men hele valgprocessen er mere end bare lige selve afstemningen. Der er mange andre steder, hvor det digitale spiller en rolle og har en afgørende betydning. Så er der en, det jeg vil kalde e-valgsværdikæden. Det er alle de processer og checks, som er nødvendiggjort af, at vi nu taler om digitale løsninger, frem for at tale om analoge løsninger. Og er der nogle problemstillinger forbundet med det? Er der noget, vi skal være ekstra opmærksom på? Hvordan skal vi forholde os til dem, som sidder og koder de her e-valgsapplikationer, hvordan skal vi påse, at det, de gør, er rigtigt, at der bliver regnet rigtigt, der bliver talt rigtigt, osv. Og hvem skal holde øje med dem, der holder øje? Det synes jeg er et stort spørgsmål. Noget af det, som jeg synes, der er interessant, det er at kigge på de demokratiske fordele og ulemper. Hvor er det henne, at vi har fordelene, hvor har vi ulemperne? Og jeg har lavet en oversigt, som I selvfølgelig har fået udleveret i dag. Og noget af det, som er interessant, er, at der er både fordele ved det analoge på nogle områder, og der er ulemper ved det digitale på andre områder, mens der er fordele ved det digitale på nogle helt tredje områder. Og hvis vi lige kigger på det hurtigt, så hvis man kigger på det, man kunne sige er stemmeboksen, der hvor vi putter stemmesedlerne hen, stemmeurnen, jamen så er den jo det sted, hvor man kan se, man putter sin stemme i.
den er, det har man en mulighed for som borger at kontrollere, at den er tom. Det er meget vanskeligere som borger at kontrollere det her, når vi taler om det digitale. Man kunne jo lave en tæller, men hvordan kan man som borger have tillid til, at tælleren tæller rigtigt? Ved stemmeafgivelsen kan man komme til at sætte kryds forskellige steder med sin blyant. Det skaber ugyldige stemmer. I den digitale verden bliver ugyldige stemmer stort set ikke lade sig gørligt, fordi at man kan tilrettelægge det på sådan en måde, så man undgår muligheden for at kunne lave ugyldige stemmer. Stemmeoptællingen, der er mange fordele, også effektiviseringsmæssigt, forbundet med at lade opstillingen foregå digitalt. Men man har fra mange sider ment, at der lå en digital, en demokratisk kontrol i, at der var mange partier til stede i forbindelse med stemmeoptællingen. Den vil stadigvæk være der, men man kan jo, som der kommer større og større valgsteder, jo formode, at der måske ikke altid forholder sig sådan, at alle partier er repræsenteret, og derfor kan det være vanskeligt at se, at den demokratiske kontrol rent faktisk er til stede. Så er der hele valgpresproblematikken, hvor man kan sige, at der er jo begrænset generelt muligheder for, når man står inde i boksen og er alene med sig selv og afgiver sin stemme, at man bliver presset til noget. Men med forekomsten af mobiltelefoner, hvor man kan tage billeder, hvor man kan have videochats osv., jamen så er der større risiko for valgpres i den faktiske afstemning, end der vil nødvendigvis være i den tilsvarende digitale virkelighed. I den digitale virkelighed vil det være muligt at stemme flere gange, for eksempel, så derfor en valgpresser vil ikke vide, om det er den endelige stemme, der rent faktisk er afgivet. Selvfølgelig, når man taler om internetafstemninger, så er det ganske anderledes. For at opsummere, for at det her ikke skal blive alt for langt, så synes jeg, at man grundlæggende kan sige, at teknologien er sikker, men der er brug for at forankre tilliden hos borgerne. Og det er der kun én vej til, og det er folkeoplysning og uddannelse. Og anbefalingen fra mig og mange af mine kolleger i Rådet for Større IT-sikkerhed er, at pilotforsøg skal naturligvis medvirke til at skabe forståelse for, hvordan man kan skabe den her tillid med borgerne. Og derfor er folkeoplysning, borgeroplysning en fundamental forudsætning. Og der er demokratiske fordele og ulemper ved e-valget. Jeg er personligt meget for at få de her pilotaftestninger og få dem gennemført, men det er afgørende, at der ikke er risici for, at der bliver gennemført for eksempel man-in-the-middle angreb, hvor der er nogen, der kan sidde og manipulere stemmeafgivningen midt i processen, at der bliver lavet nogle tiltag. Og noget af det, som jeg synes er allervigtigst, det er, at man får skabt det, jeg vil kalde en valgkommission, som er en samling af eksperter og lægfolk og politikere, som kan påse både før, under og efter selve stemmeafgivelsen, eller selve e-valget, at alle de ting, der er indlejret i valget, at de foregår korrekt. Og det, som er formålet med sådan en valgkommission, som jeg kalder den, er at genskabe den demokratiske kontrol, som nu borgerne bliver nødt til at lægge et andet sted hen, fordi de ikke længere selv har den samme mulighed for at følge med i, om urnerne er tomme, for at følge med i selve stemmeoptællingen, fordi det nu hele foregår digitalt. Mange tak, fordi at jeg har fået den her mulighed for at give mit syn på det, og held og lykke med konferencen. Jeg glæder mig til at høre, hvad det er, at I som deltagere, og hvad det er, regeringen kommer frem til i forhold til det fremtidige arbejde med at realisere egentlig e-valg i Danmark. Mange tak.